Eva Sørensen, som fik en abort som 17-årig. Nu er en sygeplejerske, 41 år og klar til at snakke ud om sin hændelse. Hvor gammel var du, da du fik en abort? Der var jeg 17 år. Ja. Men hvorfor valgte du at få en abort? Det gjorde jeg, dels fordi jeg var så ung, og så fordi, at jeg ikke var kærester med ham, som jeg blev gravid med. Det var en, jeg var sammen med en gang. Var det for barnets skyld eller din egen? Man kan sige, at det var vel mest for min egen skyld, at jeg gjorde det. Hvor langt var du henne? Som jeg husker det, der var jeg ikke så langt henne. Altså, grænsen for at få en abort sådan på helt almindelig vis, det er jo 12 uger. Jeg tror sådan, jeg var 9-10 uger henne. Ja. Hvordan havde du det med det? Jeg var rigtig ked af det, og jeg var selvfølgelig i chok over, at jeg var blevet gravid. Det var ikke sådan lige det, jeg havde planlagt. Og at jeg ved ikke, om jeg var i tvivl om det, men jeg synes, at det var en svær beslutning. Var du med det samme sikker på, hvad du ville, eller kontaktede du eksperter og sådan noget for at få hjælp til din beslutning? Nej, jeg kontaktede ikke nogen eksperter. Jeg husker det som om, at jeg talte med en veninde om det, og jeg også snakkede med min mor om det. Tænker du stadig på det den dag i dag? Ja, nogle gange kan jeg da godt lige tænke over det. Fordi at nu er jeg jo også selv ved at have nogle piger, der er i den alder. Og at jeg tænker, at jo, det dukker der nogle gange op i mine tanker, hvad det var, jeg fik gjort, da jeg var 17. Følte du havde frataget et dyrebart liv? Jeg tror ikke, jeg tænkte sådan på det dengang, at jeg måske mere tænker over det. Nu var det sådan, at jeg kan se, at jeg har fået 4 børn. Og hvad det kunne være blevet til, hvis det var sådan, at jeg havde fået et barn dengang. Men jeg tror ikke, jeg tænkte så meget over det dengang. Så hvor lang tid tog det for dig at komme over det? Altså jeg kan i hvert fald huske, at jeg sådan var påvirket af det i et år efter, da jeg havde fået foretaget aborten. At jeg sådan tænkte over det og var ked af det i cirka et år efter. Så du har mange psykiske men? Altså det kan man jo godt sige, at det er da ikke bare sådan noget, man lige får gjort fra den ene dag til den anden, og så glemmer man det. Sådan var det i hvert fald ikke for mig. Sådan tror jeg da heller ikke, at det er for de fleste. At nogle gange hører jeg godt, at der er nogen, der snakker om det der med, at det er noget, man bare kan få gjort, sådan, i stedet for at bruge anden form for prævention. Men det tænker jeg ikke, at det er der ikke nogen mennesker, der sådan skal gøre på den måde, fordi det jo sætter tanker i gang. For dels så er det jo så skal man jo i fuld narkose for at få foretaget en abort, og det der er også en fare for, at ens krop, det der med, at man ved jo ikke, om man kan få flere børn. Og så både fysisk og psykisk, der synes jeg da, at der skal man da tænke sig rigtig godt om. Nu skal vi snakke med Johan Gudløb, som er ekspert inden for abort. Og han er klar til at besvare nogle spørgsmål for os. Goddag, Johan. Goddag. Tak fordi du vil deltage i det interview. Okay, nu vil jeg spørge dig, kan du fortælle mig, hvad konkret abort er? Jamen abort, det er en afbrydelse af graviditeten. Det sker så tidligt, at fosteret endnu ikke er udviklet nok til at være levedygtig. Der findes 2 former for abort. Det kan være en frivillig eller en ufrivillig abort. Ja, den ufrivillige abort kaldes spontan abort. Det er uønsket og ikke bevidst fremkaldt abort, hvor fosteret udstøder af livmoderen inden 28. graviditetsuge. Sker en spontan abort efter 28. uge, betragtes det som en dødsfødsel. Til gengæld så den frivillige abort her, den kaldes også på en provokeret abort, og det er en ønsket om bevidst afbrydelse af graviditeten. Der er 2 måder at afbryde en graviditet på. Det er den medicinske abort og den kirurgiske abort. Men hvad er forskellen på de 2 aborter? Ja, nu skal du høre. Ved den medicinske abort forstår man med et medikamentelt indgreb, hvorved det uønskede graviditet afbrydes. Den medicinske abort kan udføres tidligt i graviditeten og op til 9. uge. Dette kan sammenholdes med den kirurgiske abort, som kan udføres i samme periode, men op til 12. uge. Ved den medicinske abort sætter en medicament i tabletform aborten i gang. Okay. Og den kirurgiske abort er et indgreb på livmoderen, der afbryder et uønsket graviditet.
Den kirurgiske abort kan udføres i hele perioden, fra kvinden har fundet ud af, at hun er gravid, til udgangen af 12. graviditetsuge. Det vil sige, at der ikke er gået mere end 12 uger fra den sidste menstruation til første dag. Den medicinske abort derimod kan kun udføres op til 9. graviditetsuge, som sagt før. Ved den kirurgiske abort fjernes graviditetsproduktet ved udskrabning og udsugning fra livmoderen. Men hvor lang tid må der højst gå, inden man får aborten? Altså i Danmark ligger grænsen for fri abort på 12. uge. Hvis kvinden vil have en abort efter 12. uge, så skal man have tilladelse til at få den. Som skrevet i sundhedsloven kan man få dispensation, hvis kvindens fysiske eller psykiske helbred er udsat på grund af graviditeten. Hvis graviditeten er opstået i forbindelse med voldtægt, eller hvis kvinden påviseligt ikke kan drage omsorg for sit barn, enten på grund af alder, eller fysiske eller psykiske lidelser, eller svag begævelse. Okay, tak fordi du ville deltage i dette interview. Det var en fornøjelse. Goddag, mit navn er Erik. Jeg er afdelingsleder på Herlev Hospital. Jeg har i dag taget nogle statistikker med, som jeg gerne vil vise jer. Den første statistik er fra 2013, som viser, hvilken alder man er i, når de fleste får en abort. Vi starter hernede fra 15 til 19 års alderen. Der er folk måske ikke blevet så modne, og folk de tager ikke så stor chance, fordi de måske ikke har taget skridtet ind til de voksne. Det sted, hvor den er højst, er 20 til 24, og det skyldes primært fordi, at folk de tager nogle chancer, de fester meget, og så er de meget seksuelle aktive. Fra 20 til 24 år, så går den bare nedad, og det har måske også noget at gøre med, at de ældre bliver lidt mere modne, de tager ikke så større chancer, og de fester nok heller ikke lige så meget. Og det er også det, der gør, at 45 til 49 alderen er helt i bund. Og ved til næste. Og den her statistik, den viser en graf fra 1983 til 2013. Den er meget faldende i perioden, og det skyldes primært på grund af, at folk de lærer om kønssygdomme, så derfor bruger de prævention, og derfor er der ikke så mange aborter, som der var før i tiden. Hvis man kigger på de ældre, er den ikke så stigende eller faldende, og det skyldes primært fordi, at man har den samme partner, og man ikke er så meget ude i byen og fester og laver dumme ting. Og videre til næste. Og der er en statistik vist på verdensplan i millioner, hvor folk får en abort. Som vi kan se, at folk får flest aborter i Asien, og det skyldes primært på grund af i Kina, at det er jo verdens største, eller mest befolkede land. Det er fordi, at man får en abort der, fordi man i lang tid har haft en regel om, at man kun har haft et barn, og der hvis man har fået 2, så skulle det andet fjernes. Og det skyldes, at deres abort til altid har været rigtig højt. Men der skal vi se igen, at den er faldende fra 1995 til 2003, og det skyldes igen, at folk bliver lidt mere opmærksomme på de forskellige kønssygdomme og på prævention, men samtidig er den også begyndt at stige igen, fordi folk begynder at tage nogle chancer, som de ikke har taget før i tiden.